Jeg vil nu påvise en lineær funktion. Først placerer jeg skyderen A. Den er placeret her. Det vil sige, at jeg kan bestemme A's værdi ved at trække i denne prik. Jeg vil nu skrive her i inputfeltet den lineære funktion, der hedder y er lige med a gange x. Herved kan vi nu ved at flytte på a ændre på ligningens hældning. A kan vi også kalde hældningskoefficienten eller stigningstallet. Det vil altså sige ved, at vi for eksempel kan sætte a på 1, det vil sige x går ud på 1, x er lige med 1, og så går a op. Det vil også sige, at der er proportionalitet imellem x og skyderen a. Ved at vi har a i plus, så kan vi kalde det en for en voksende funktion. Det vil sige, at a er over 0. Det vil faktisk sige, at den er positiv. Hvis vi får a er negativ, vil det være en aftagende funktion. Vi kan ved hjælp af den lineære funktion lave et silleben, som man kan se her. Vi kan sige, at a er lige med x. Så hvis vi nu for eksempel sætter skyder a på 3,1, fordi det har vi lige besluttet, så man kan sætte den på hvilket som helst tal, så kan man se, at hvis man går x ud, det vil sige ud på 1, så går man a op, og så rammer den altså 3,1 på den første. Så kan vi se, at hvis vi går 2 ud, så skulle den gerne blive 6,2. Og det kan du se 2 ud, deroppe på 6,2. Og så fortsætter vi yderligere, hvor vi så ender på 9,3. Og yderligere igen 4 ud. Der ender vi på 12,4. 5 ud. 15,5. Og 6 ud. 18,6. Vi kan så også konstatere, at hvis 0 er en voksende funktion, hvis at tallene de er positive, og det er jo så en aftagende funktion, når tallene de er negative. Vi har nu haft den voksende funktion, og jeg vil nu også lige vise den aftagende funktion. Her der skal vi så sætte skyder a på et minustal, og det bliver minus 1,7. Flytter lige tegnefladen lidt. Her kan vi se, hvis vi går ind og kigger på sillebenet, at går vi 1 ud, så er den på 1,7. Lige lidt længere ned. Eller minus 1,7. Det ser vi hernede. Hvis vi så kigger en gang mere, hvis vi så går 2 ud, så ender vi på minus 3,4 og så videre. X-aksen går i en ret linje fra punktet 0. Så y er lige med 0, og hvis y-aksen går fra punktet 0 og er en ret linje, er x 0. Y er lige med a, og a er lige med y. Nu vil jeg så tegne skyderen B. Derefter så i inputfeltet skriver jeg den lineære funktion y lige med a gange x plus b. Nu kan man så se, at når nu prøver jeg at sætte b i 0 og a i 1. Men A-skyderen bestemmer, hvilken hældning linjen den har. Det kan man se her. Altså også hvor stejl linjen er. Og skyder B bestemmer, hvor
hvor på y-aksen linjen den skærer, så den kan både gå nedad og opad. De to lineære funktioner har til fælles, at når b er 0, og a er 1, ligger de oven i hinanden. Og det gør de, fordi at b er forsvundet, da den er lige 0.